på kanalen har vi lavet en serie, hvor vi kører rundt til alle metrostop. Vi er i gang med en serie, hvor vi kører rundt til alle S-togstop. Og i dag skal vi ud og køre på alle stop på Odense Letbane. Og vores næste stop er parkering Odense Syd, der ligger tæt på letbaneværkstedet og har masser af parkeringspladser som forventet. Stationen har også et venterum. Vores næste stop er Hospital Syd, eller er det nu egentlig det? Vores rigtige næste stop er SDU Syd Hospital Nord, som er det første af de 3 letbanestop i Campus Odense. Og vores næste stop bliver Bilka, som ligger tæt på verdens dyreste supermarked. Og vores næste stop bliver IKEA, som ligger tæt på. Og vores næste stop bliver Rosengårdscentret, som ligger tæt på. Nu må det simpelthen holde op. Rosengårdscentret var den første letbanestation, og det var også den, der blev brugt til test af skilte og infotavler. Og nu skal vi videre til Kovsløk, hvor det er muligt at forlænge letbanen ned ad Ejbygade til Vollsmose. Og vores næste stop bliver Palnatokasvej, som er et af de smalleste steder på letbanen. Og på grund af det er perronerne og fortogene smallere, og cykelstierne er helt fjernet. Og det næste stop bliver Albanitorv, hvor indvielsesfesten blev holdt for lidt over 2 år siden. Og det næste stop bliver Odense Banegård, som stadig har sin gamle stationsbygning lige ved siden af den nuværende. Og det næste stop bliver Vesterbro, hvor det også er muligt for letbanen at forlænge til Odense Syd. Og det næste stop er Boldbro, hvor der er en af banens få øperroner. Og videre til Idrætsparken, som har et ekstra spor, så det er muligt at indsætte ekstra tog under koncerter og fodboldkampe. Og efter 26 stop kommer vi endelig til Tarup Center, som er letbanens sidste stop. Der er i alt 16 letbanetog, der alle sammen har sit eget navn. Og 2 af dem vil i 2 måneder være farvet lyserød.